Så er vi i gang igen med at sætte lidt plakater op. Det bliver jeg nok aldrig færdig med. Som man kan se bagved mig, så er jeg inde ved OUH, Odense Sygehus. Og det er jeg ret tit, fordi jeg lider af en kronisk sygdom, der hedder akromegali. Og det gør også, at hele sygehusvæsenet, det er måske noget af det, der fylder mest i min dagligdag, for jeg tager medicin hver dag. Og jeg snakker med sygeplejersker hver tredje uge, når jeg er derinde for indsprøjtninger. Min far var læge, og jeg har brugt meget af min barndom på at lege på gangene under Svendborg Sygehus. Der er ingen tvivl om, at her har man en sektor at gøre, der har brug for vores opmærksomhed. Og det er noget af det, jeg helt sikkert vil bringe med ind, hvis I vender jer stemme på mig.